Jeg er en dansk kunstner, som har ville være kunstner, siden jeg var en lille pige. Det var virkelig det, jeg ville. Og jeg kommer fra Danmark, som er et lille land, hvor jeg er vokset op på landet, ude i landskabet, hvor vinden og havet og bølgerne og årstiderne betyder meget for mig. Og det alt det, jeg putter ind i mit arbejde, det er naturen og lyset og min tro. Da jeg var barn, levede jeg som sagt ude på landet. Jeg har haft en meget voldsom opvækst med en mor, der var alkoholiker, og en far, der var skør. Og derfor, alt hvad jeg kunne samle af glæde, samlede jeg i naturen. Og der, det, at jeg så også fandt troen, som gjorde, at jeg kunne tilgive min mor, jeg kunne tilgive, jeg kunne hjælpe, gjorde, at jeg har en dyb, dyb tro inde i mig. Og den tro gør, at jeg har et fantastisk behov for at give den glæde og det overskud og den tilgivelse, som ligger i mit arbejde videre gennem min kunst. Det er en fuldstændig, for mig er det som at trække vejret, den måde, jeg arbejder på. Jeg går ind og først får det bygget op i et stålstativ, rent udsagt, ligesom et kors med stålstativ. Så kommer jeg, klasker jeg ler på, et kæmpe, virkelig stort, kæmpe klods af ler, som jeg kommer omkring. Og så begynder jeg at hive og bide og slå og skære fra og gøre til. Og så når det står færdigt efter lang tid, hvor jeg har kæmpet mig ind til det her kors, og det er færdigt, så kommer der nogen, der så i det her bronzestøberi i Pietra Santa, så kommer de ind og laver en form af det, og så er det en meget, meget lang proces, hvor man skal til at støbe det, og så kommer jeg igen, og så lægger jeg små fine guldblade på i 24 karat guld, som er hele den sidste velsignelse af korset. Jeg har udsmykket 27 danske kirker med både skulpturer og med malerier og med vævninger, men jeg har aldrig arbejdet med den lidende Kristus. Jeg har altid arbejdet med den opstandne Kristus. Og et kors med en Kristusskikkelse på, kunne jeg aldrig forholde mig til. Derfor har jeg her lavet et kors, som er glædens kors, opstandelsens kors, livets træ, glædens træ, efter opstandelsen. For mig der er det vigtigste, det er opstandelsen. Fordi hvis der ikke var opstandelse, så sad vi ikke her, så var vi ikke troende. Fordi man kan tro på alt, hvad vi har gjort imod Kristus. Og der tænker jeg sådan, hvor er det skønt, at man kan samles. Og nu har I fået det her Christ Chapel, hvor I samles om troen. Og det, som jeg er allermest ydmyg og dybt taknemmelig over, det er at være en del af det